Jamen, jeg tror ikke, jeg vil lave noget, der var anderledes i dag, end det jeg gør, fordi at mit liv består jo af nogle elementer, som er vigtige for mig. Det er min omgang med børn og deres umiddelbare glæde ved det at udtrykke sig kreativt, og min egen evne til at udtrykke mig kreativt og få lov til at gøre det. Og samtidig med, at jeg kan bruge min motion, som er utrolig vigtig for min psykiske velbefindende, og så at jeg får lov til at vende tingene i terapien også, sådan at jeg ligesom føler, at jeg bliver et helt menneske. Altså det er jo 4 elementer, som er meget, meget vigtige i mit liv, og mit liv vil ikke hænge sammen, hvis man pillede et af elementerne ud. Så kan man sige, med de skiftende regeringer i Danmark, så ved man jo aldrig, om man er købt eller solgt i virkeligheden. Altså, vi er jo mange, der håber på, at det bliver bedre nu med et rødt flertal, ikke? Men om det rent faktisk er tilfældet, det vil tiden jo vise. Jeg håber i hvert fald, det er nogle andre, der skal betale gildet de næste 10 år, end sådan nogen som mig. Men det at være på flexjob, det er jo et udtryk for, at man ikke er i stand til at udføre et 37 timers arbejde. Og det gør jo, at man er sårbar. Og jeg kan jo ikke vide, om jeg får det værre i en periode, eller måske jeg får det værre generelt, at jeg ikke formår at kunne indfri de forventninger, der ligger i et flexjob. Så derfor så vil det altid være, at det er usikkert. Det er altid, måske kan jeg blive på arbejdsmarkedet, måske ryger jeg ud af arbejdsmarkedet. Og det er jo rigtig frustrerende, for det er klart, det har jo også haft nogle økonomiske omkostninger. Økonomi, det er ikke noget, jeg taler om, for det er simpelthen ikke eksisterende, ikke? Altså, det har jo været et minimumsbeløb, jeg har levet på i rigtig, rigtig mange år faktisk. Jeg har jo været på overførselsindkomst siden 2005, da jeg blev sygemeldt. Og det er klart, alt hvad der hedder buffer, økonomisk buffer, det er ikke eksisterende. Så hver gang der kommer en ekstra regning på varmen for eksempel, så bryder min verden sammen, for jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skal samle pengene om.